Og skulle lige en makker hen. Jeg tror lige, han skulle over til Axel. Og I var ude at spille i aften. Ja. Nede på kronen til konfirmationen. Ja. I siger, der blev nappet lidt på gavebordet dernede. Ja. Er det noget, du kan have noget til? Nej. Hvad fanden er det der? Det er en juicepresser. En juicepresser? Mhm. Nå, prøv at se den. Nå, der er mange dele for sådan en, hva'? Hvad med rengøring? Er det nemt nok? Jeg tror, det er noget værre bøvl. Men den er ikke bare lige sådan at smide i maskinen? Nej, det kan den ikke tåle. Ja vel, ja. Nå. Men jeg tror begge to, vi ved, hvad klokken den er slået. Så hvis du lige kommer ud, så jeg kan give dig håndjern på, så kører vi lige så stille ned på stationen. Er det nødvendigt? Om det er nødvendigt? Ja. God fanden i helvede, det er da ikke nødvendigt. Jeg tager sgu da pis på dig. Nå. For jeg gider sidde og lave alt det papirarbejde. Nej. Nej.